Påske han har været her, så du leder bare efter den. Det er 2 vikinger, vi poser. Så ja, yep. Er det igen godt? Ja, det vil jeg da sige. Finder mig ikke forligt. Nej, det gør du ikke. Det er ikke derinde i hvert fald. Det er godt, hva'? Må jeg være ude i den anden have? Nej, det er kun på terrassen her. Det er meget svært. Ja, vi kommer tilbage, når han lige har ledet lidt mere. Vi giver dig en ledetråd nu. Det er herfra til herned. Så Hvad for en halvdel? den her halvdel. Så ja, det er den her vej. Det sendte du mig i højt. Hvor du har i hånden? Nej, det var en, der spist. Nej, det er fra den her pæl til herovre i den her side. Ja, der er også en på den her side, der er en på den her side. Pis. Okay, vi giver dig mere ledetråd. Det kan være under en lampe. Men det kan jo godt være sådan en her lampe, og så under bordet, og så bare under lampe. Det kan godt være under terrassen. Ja. Og ned til Kina. Det kan godt være op i noget. Det der er det fandme havde været godt gemmested, hvis det var der. Mm-hmm. Så lad os tjekke det ud. Nej. Ja, han leder bare lige lidt mere, så kommer vi tilbage. Ledet lidt mere. Så, ja. Du burde da snart at kunne finde den, Viggo. Lego vil jeg skal stå. Okay. Okay, du er meget varm på lige nu. Du er brandvarm. Du har næsten lige rørt den. Altså prøv at kigge. Det er seriøst. Hvordan fanden kan du ikke finde den? Du har lige stået ved den. Hvorfor kigger du kun i den? Oh my god. Nej, I can fucking... Oh my god. Se det.
Ja. Lille, du er mega varm. Rører jeg lidt der, hvor den er? Ja, du gør. Ja, endelig. Han fandt en Haribo, hvad man kalder den. Happy Easter, Haribo. Så nu skal han bare finde en mere. Det var this one. Du skal jo huske, at det her, Viggo, hertil, og så der, så det kan godt være. Så det kan ikke være her. Jo, det kan godt være der. Men det er den ikke. Nej, det er den ikke. Og det lover vi. Den er ikke der, Viggo. Den er ikke noget her. Shit, der var. Den er måske her et eller andet sted. Der var den. Så har han fundet dem. Han har fundet 2 nu. Så ja, vi vil bare slutte den her video. Håber I vil like og subscribe. Og så ses vi i næste video. Peace.